og velkommen. I dag, der laver jeg en video, som jeg tit plejer at gøre. Jeg lægger en vlog ud på 10 minutter, det er min længste vlog. Og så lang tror jeg, mine vlogs vil komme til at være. Tit i hvert fald. Så... Ej, se min mor, hun står der. Fylder benzin på. Nu holder vi her. Det er benzintank. Den gamle i Tuse. Derovre har der været tank og alt muligt. Så. Nu kommer min mor ind. Hej mor. Du kommer lige med på YouTube her. Sig goddag. I starten sagde min mor, at hun ikke rigtig vil på YouTube, men hun har tænkt sådan lidt over det. Og så har jeg sagt, at I kunne stille nogle spørgsmål til en mød min mor. Sådan en mother tag. Og så kunne I stille nogle spørgsmål til det. Ja. Yeah. Jeg skal hjem og have en is. Så bliver is lidt snydt der, hva'? Eller, vi skal ud og købe shorts først. Ja. Min mor tænker, at hvorfor dog komme på YouTube? Hvorfor vil du lave YouTube-videoer? Er det ikke rigtigt, mor? Men grund til at lave YouTube-videoer, det er fordi, så gør jeg noget for andre mennesker. Så underholder jeg. Jeg underholder. Og det er der nogle mennesker, der godt kan lide. Jeg har faktisk også en fan. Så tak. AN123, tror jeg kan ikke huske det. Ja. Tak. Jeg er stolt. Jeg er begyndt at se en serie. En serie, der hedder Dexter. Så bliver det lige lidt spændende der. Jeg synes, den er god. Nu vil jeg ikke spoile særlig meget. Men I kan gå ind og søge ind på Netflix. Så kan I søge på Dexter. D-E-X-T-E-R. Ja. Og så skulle det meget gerne komme frem. Så... Men nu tror jeg vil runde den her video af. Og så vil jeg bare sige, husk at like og subscribe til en anden video. Lige nu. Ej, det ser sjovt ud sådan. Jeg har et spejl lige der. Det er bilspejlet. Wow. Og så... ja, ej, det ser sjovt ud. Så vil jeg bare sige, pøj folkens. Og ses i næste video.